Hej alle I dejlige mennesker, der følger Vinlegenden. Velkommen til et nyt afsnit. Vi er blevet sommerferietid, og vi er taget en tur til Grækenland. Og derfor vil vi lave en lille konkurrence med jer i dag, eller en lille gætteleg, om hvor i Grækenland vi er taget hen. I får lige 3 muligheder. Er vi taget til Rhodos som nummer 1? Er vi taget til Kos som nummer 2? Eller er vi taget til Kreta som nummer 3? I må meget gerne skrive ned i kommentarfeltet dernede, hvilken en af dem det er. Så får vi se, hvor mange af jer, der er ramt rigtigt. Men det, der er ved det, det er, at vi er taget herned i havnen på den her fantastiske ø, hvor vi nu er på. Det kan vi godt afsløre. Og vi har et hotel lige 2,5 km længere hernede. Så vi har, der var cykelleje med. Vi har rejst med Sunweb. Og de havde tre cykler med i hotellet, så vi cyklede herned alle sammen. Det er mig, alias Vinlegenden, og så er det Marke, vores fotograf, og så er det Mutte, som vi er med her. Dejlig Mutpige. Og ham har vi heller ikke med i dag, for han er hjemme i Danmark sammen med hans søde kæreste Astrid og vennerne. Han vil hellere være sammen med dem og hygge sig med dem i løbet af ugen, og det må han selv op, så kan han gøre det, og det forstår jeg godt, det forstår vi godt. Men det der er ved det, er, at vi har fundet en fantastisk dejlig italiensk restaurant, italiensk inspireret restaurant hernede i Grækenland, hvor vi skal have en lækker pizza med der er lige en lille barn, der græder i barn, men vi skal også have noget vin, og det der er ved det, er, at vi har taget en vin, som ejeren af huset her har anbefalet. Det er faktisk en græsk vin hernede fra, og den er utrolig lækker i duften. Den dufter sødt, og jeg vil nærmest sige, den minder mig faktisk om en rigtig kraftig Zinfandel eller Amarone-vin i duften. Den er virkelig sød og lækker her, og jeg synes, vi lige skal smage lidt på den her på tingene. Den smager bare fantastisk godt. Og hvis du lige kigger hernede en gang, Marke, så får man sådan her en halv liter på en karaffe, frem for som man plejer at få bare et glas på tingene. Så det var nogenlunde det. Men jeg synes, I skal gå ind og gætte på, hvis I ellers har mod på det derinde, og gætte på, hvilken en af de 3 dejlige græske øer. Er det Rhodos, er det Kreta, eller er det Kos? Vi er på her den her gang med Vinlegenden. Og så vil jeg ellers bare sige skål og dejlig sommer til jer hjemme i Danmark, og hvor folk ellers er henne hernede fra. Og der er lige en lille en af udsigten her, så vi ses snart igen.